Hej og velkommen til mit golfstyr. Vi har fået lidt forskellige vogne hjem og nogle super lækre bags fra det, der hedder Caddytech og Bionic vogne. En lille let sag her. Jeg kan lige vise, hvordan man holder den sammen. Meget simpelt. Et håndtag her. Her kan du også regulere højden på selve vognen. En lille knæk ned i bunden. Kommer frem. Knæk efter. Og så kan den bæres ind i bilen. Så fylder ikke særlig meget. Og meget lækker at skubbe rundt med. Op igen. En lille fod på forhjulet. Og så vil køre klar. Den her supervogn har vi et tilbud på sammen med en valgfri farve herover af bags. Noget grøn, noget blå og noget rød. Som sidder fantastisk på selve vognen her. Og der er selvfølgelig kopholder og paraplyholder med i prisen. Vi har en kampagnetilbud på det her lige i øjeblikket til 2.000 kr. For en valgfri vogn og en valgfri bag. Og det er de her tre farver, vi kan se her. Og enten en sort vogn eller en hvid vogn. Det smarte ved bagsene herovre, det er, at de har en lækker topinddeling her, hvor jern ligesom ikke kan blive låst fast, så det ikke står rastløb på banen. Super letvægts bag, vejer omkring et par kilo. Så meget nemmere at have med rundt ude på banen eller ind i bilen bagefter runden. Vi har også fået en anden vogn bag hjem herovre. Som mange nok kender, har top divide på her. Fuldstændig vandtæt. Her har vi således et samlet tilbud fra en af vognene herovre, sort og led. Eller en bag her i valgfri farve. Og der hedder prisen 2600 for sådan et sæt. Skriv under filmen her, hvad for en farve I godt kunne tænke jer. Kontakt mig på Facebook, eller ring eller send en mail til mig. Oplysningerne står over filmen. Ha' det godt. Hej.